gør absolut ikke noget. Look, Augusto. Look. Look, Augusto. You want to touch it? You want to touch it? Yeah. Then you'll have a candy. Yeah. Yeah? Try and touch it, Emilio. Oh, see, he's not too dangerous. No. It's a lady. Augusto, you want to try? Oh. Nå, det er sødt. Men det er flot, ikke? Altså, Det er beautiful faktisk one. sjældent, de er blå. Ja, den er sådan helt Ja. blå, ja. De kan være helt fuldstændig blå. Den her, den har rigtig meget. En meget flot hummer. Hvor kommer den Som med fra? alle de æg. Op fra Nordsøen. Altså Læsø og så nordpå, helt op ved Skagen. Der er rigtig mange af dem. Ah, see the big De fish. er faldet meget i pris her hen over sommeren. Der So the big normalt fish. rigtig mange. Så siger du, det hører